Føling, infanteri, vest. Ja, enig. Vi er ved checkpointet. Føling, kampvogne, vest. Her 2-4, vi bliver beskudt. Her 2-1, føling, kampvogne, vest. Føling, kampvogne. Her 2-1, føling, kampvogne, vest. Her 2-1, føling, kampvogne, vest. Her 1-2, vi er ved checkpointet.
Har det. Har det. Ja, 1-2. Vi er ved checkpointet.